Lige nu holder vi på McDonald's klokken 11:15 om aftenen. Og vi er lige blevet enige om, at vi skal lave en prank med... Vi skal ikke lave en prank, vi skal bare tage pis på hende. Vi skal tage pis på dem. Damen inde på McDonald's. Og så er vi lige blevet smidt ud af en gruppe inde på Facebook, der hedder Jeg Sender Live. Fordi folk derinde, de er så dumme, man ikke kan lade være med at svine dem til, og så bliver man bare smidt ud. Så de bare smidt mig ud. Ved de overhovedet, hvem jeg er? Nej. Ved du, hvem jeg er? Jeg er kongen. Klip, godt. Der skal ikke klippes, jeg er kongen. Det kan jeg sige. Nej, fuck. Hvad skal du have? Jeg er kongen. Det finder jeg ud af, hvem der er væk. Nej, jeg skal bare bestille nogle mere, så siger vi ikke skal. Jeg skal bare bestille 2 cheeseburger. Du kan bare starte med at bestille, du skal. Hej, hvad siger du, Steimer? Hej, kan man godt købe et liv her hos jer? Et hvad? Et liv? Vi har brug for et liv. Jeg forstår ikke, hvad jeg siger. Kan man en Big Mac menu? Ja. Sådan en skal jeg ikke have. Kan jeg ikke få en Happy Meal? Hallo? Det er seriøst dagens gæste der. Tak for den oplevelse der. Hvad så? Kan vi godt bestille noget mad? Han er gået. Er han? Ja, får ikke lov at få mad for mig. Ja, det kan jeg undskyld. Okay, det er fedt. Og vi skal Der nok... var andet, I ikke skulle have. Altså sådan en milkshake med chokolade, sådan en skal jeg i hvert fald ikke have. Nej, det er ondt. Hvad med jordbær skal du heller ikke? Det kunne jeg faktisk godt finde på. Du er Det med simpelthen... jordbær, jeg har også fået med københavnerstang. Hvad har du? Jeg har Københavnerstang. fået med københavnerstang smag. Sådan en skal jeg ikke have. Godt. Jeg skal have en med jordbær. En med jordbær, en stor. Ja, bare en mellem. Så skal jeg med mig have en kæmpe. Ja, Så får du 4 kroner, så skal den være større end den store. hvad sagde du undskyld? Jeg vil gerne have en milkshake, der er større end den store for 2 kroner ekstra, så skal jeg have en kæmpe shake. Men jeg kan ikke putte mere i, jo, så flyder det over. Så lad det flyde, mand. Ej, vi skal have den milkshake der. Hvad skal du Og du skal ikke spytte i den. Skal I have andet end den? Ja, Ja, vi jeg skal vil have også. noget mad. Jeg vil gerne bede om en Happy Meal. Ja, Er der Minion-legetøj til? det burde der være. Det er muligt, at jeg er lidt tør for, men jeg kan lige kigge efter det. Hvad har vi egentlig bestilt? Er der mere, I ikke skal have? Ja. Der er meget, jeg ikke skal have. Vi vil gerne have ikke hele jeres menukort. En af hver ting. Så er jeg tilbage igen. Altså, vi har Minions, men jeg kan ikke lige, det legetøj, jeg lige har, det er ikke Minions, men jeg skal nok lige gå på jagt efter noget. Nej, det er fint nok. Jeg har faktisk alle sammen, tror jeg. Nå, okay. Den Happy Meal i hvert fald. Og så skal jeg bede om sådan en... Det skulle være i den undskyld. Det Happy Meal. Cola. Cola og hamburger cheeseburger nuggets. Cheeseburger. Cheeseburger og cola, ja. Og så skal jeg bede om sådan en homestyle menu. Hvad for en? Hørte du ikke det? Hvad er det for en menu? Det er den der nyhed med chicken bacon i de der burgerboller. Hallo? Ja. Homestyle med chicken bacon. Ja, yes mand, du fik den med. Nej, bare almindelig. Ja. Jeg hedder Lenny. Med cola. Ja, tak. Og almindelige pomfritter, hvis det kan lade sig gøre. Det kan det i hvert fald. Det er Nadja. Ja, der skal cola til. Og så vil jeg gerne bede om salatvarerne. I har ikke remoulade, har I det? Det har jeg desværre ikke. Der er Jeg kø. har ketchup pommes frites sauce, og så Der har er jeg en kø om bag. Så skal jeg have pomfritsauce. 2 af dem. Nej. En af dem, ja tak. Og en ketchup. Og en ketchup. Og nogle chili, de der nuggets. Også nogle nuggets. 9 nuggets. Chili, 9 nuggets. Ja, det er jo. Og chili sauce. 2 chili sauce. Ja. Okay, det er det. Barbecue eller sur, der er gratis og noget. Sursød. Ja. Det var det. Var det ordene? Ja. Det var det. Det er 191. Så Fedt. er det nu. Har du taget pengene? Nå, jeg har penge. Det er ikke hende, der... Ej, det er en anden en. Det er den anden en, der bare givet den videre, så hun går til flere bestillinger. Vi se, hvad vi kan.
har bare hørt, når det er, man har været med i Paradise, så... Ja, så får man så har man en gratis, hvor der man må bestille. Du siger det. Hej. Jeg har været... Vi har været med i Paradise Hotel. Vi tænkte på, om vi kunne få sponsoreret maden. Der er ikke nogen af os, der har vundet noget. Der er ikke nogen af os, der har vundet. Kan vi ikke? Kan jeg ikke tagge mig ind her og så få gratis mad? Nej. Mener du det? Desværre. Det er min sidste 200 kroner. Det er det sidste penge i mit liv, det her. Tak for det. Undskyld. Kan du godt tage imod en undskyldning? Ja. Det er godt. Vi er sjove, er vi ikke? Helt vildt. Fedt, mand. Jeg har kun været her i 9 timer. Og så er det fedt, at sådan nogen som os, vi kommer. Så er det fedt, vi lige redder dagen. Det er en god aften. Tak I lige måde. Hun tænker, hvad fuck snakker jeg? Er det ham? Det kan være, det er ham. Hej. Var det dig, vi havde røret for? Det var mig tale med jer. Fedt, mand. Er I sådan halvkendt, er I ikke det? Jo. Jo. Okay. Får vi noget gratis? De kunne høre det der. I den ene hun var ved at dø og grine, hun var sikker på det, ja. 2 timer. I er helt kendte. Jeg er A-kendt, Nadja er kun B-kendt. Hvis man kan høre det, når det er, vi snakker, så er det sgu fordi, man har set meget fjernsyn, ikke? Det vil jeg ikke udtale mig om. Paradise. Jeg kan ikke lide os. Det kan ikke lide os. Jeg kan ikke lide os. Bliver vi også boykottet fra McDonald's nu? Det er fandme tæt på. Er det rigtigt? Der er rigtig mange steder, vi ikke må komme. Live chat om McDonald's. Jeg sender live på Facebook, der er vi ikke velkommen. Det er fandme tæt på. Han kunne ikke lide sådan der. Nej, det kunne han ikke. De har det fedt derinde, jeg vil også. Prøv lige at høre, hvis man kan høre, det er os, der snakker. Ja. Altså, Selvfølgelig kan de høre det. Tjek københavner. Herovre snakker jo... Skal du have på din pomfritsauce? vi får noget forkert, ved du godt det. Han spytter i den milkshake, det vil jeg gerne ved med. Ja, det gør Jeg har selv spyttet i den. Hvis der er en eller anden, der har taget så meget af min tid på at bare lukke lortet ud, jeg har snottet den milkshake der 8 gange. Og man lavede jo selv sjov til at starte. Jeg tror, jeg havde lavet den til en Lenny-shot. Jeg havde dyppet... Hvad er et Lenny-shot? Det er, når der lige dypper pikken ned i shot, og så giver det videre uden at sige noget til nogen, så har de fået en Lenny-shot. Dem er der mange af jer, der har fået derude, men I ved det slet ikke. Skal jeg få en shot af mig, så er det din er gal. Så fremover ved I nu, hvis I møder Lenny i byen, Og han giver gratis shots. så skal I lade være med at tage imod dem. Ja, og så skal I bare være klar med at tage imod dem. Nogle gange så bytter folk mig også rundt sådan, og siger, det skal du selv tage. Så tager jeg det bare, jeg er ligeglad, det er min egen pæk. Der er nogen, der har hoppet i fælden, og der er andre, der regner den ud. Du er så klar. Det er faktisk hyggeligt nok. Du er så klar. Jeg skal fyre af i lort. Jeg kan ikke fyre med af. Han bliver sur. Tror du? Ja. Men Skal jeg lige spørge, om jeg må få hans nummer bare? Nu er det ikke. Fedt. jo. Nu han kommer med noget. Så spørger vi, jeg ikke må få hende også. Undskyld mig, vi kan I godt få en telefonliste med personale. Det vil gerne. Har du også været på arbejde i 9 timer? Ja, det er snart mere end det. Ej, så er det bare hyggeligt, vi kommer, er det ikke? Hvad siger du? Er det så ikke bare hyggeligt, vi kommer? Det var oversøgt, det her. Ej, det er fandme ked af at høre. Altså, det er bare det hele, tror jeg. Det er oversøgt. Det er ikke noget specielt mod jer. Okay. Har du spyttet i vores mad? Nej, jeg har ikke spillet noget. Okay. Ja, lige Tak i måde. lige måde. Der er du, folk står. Men jeg kunne sgu da ikke spørge, når der var han stod sådan der. Hvad har du ikke bestilt på, når du har den? Jeg har bestilt af det. Var det ikke stort. Happy Meal mad, yay! Nu skal vi kraftede med hjem. Happy Meal med Minion. Med Minion. Har du fået Minion med? Hvordan er det? Det er en Minion. Det er en Minion. Hvor fanden er den henne? Han kunne godt lide det. Det ved jeg ikke, hvorfor. Den har jeg ikke, den her. Nej. Jo. Nej, det har jeg ikke. Ej, det er den der... Det er, Er det? Nå, ja, det er det. det er ham. Yay! Det er ikke Minion. Nej, det er ham der. Det er scrubbet på mig. Det er Grumme mig. Jeg har fået Grumme mig.
Bare Kan han ikke det? Hvad kan han ellers? Man kan skyde ham ud. Jamen det er det, vi filmer, når vi kommer hjem, så vi kan... Han bliver ikke skudt ud her. Åh, det gør han. Gør han Så siger han noget bare... med? Det skal være nu. Ej, hvor fedt. Dårligt legetøj. Ja, men det er ikke en rigtig minion, det her. Han har jo ramt en grimme af dem. Og så kraftigt mig altid. Jeg skal have en minion. Jeg er ligeglad, hvem det er. Det er min gamle yndlingsfilm. Er det dem med de der 5 stripper, der arbejder på en bar? Jo. Kan du se, du har lidt hjerne. Du har lidt hjerne. Sagde du lidt det? Ja. Du ved godt, hvem der er den klogeste af os to, gør du ikke? Det er mig. Det er uden tvivl mig. Det er uden tvivl mig. Uden tvivl mig. Det kan du sige. Stopper det fandme. Hvad sker der med flyet? Vi takker ikke.